kongelige herskaber, tager vi sangbøgerne frem. Herkon, vi tager nummer 999, første sal til højre. Der er 9000 vers. Der spiller 100 mand i det kongelige kapel. En lige så stor spektakel kan jeg da da ved sætte. Du og Timtra, du og Timtra. Ja, nu er det godt humør, det hele kan du ringe. I går var politiet med 60 mand på vej. De troede, der var slagsmål, men det var bare vej. Men du var tæt med, men du var tæt med. Ja, du er i godt humør, det hele kan du ringe. Men du var tæt med, men du var tæt med. Ja, hele verden kunne tage omkring og gang. Tjubang! Min titel er professor med tjur og med bum. I folkens glæde tog jeg mit filosofikum. Men du var tæt med, men du var tæt med. Ja, du er i godt humør, det hele.